Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. I dag skal vi tale om noget, der interesserer rigtig mange, nemlig vægttab, og hvordan Nurix Weight Loss Capsules kan hjælpe dig med at nå dine mål på en naturlig og effektiv måde. Nurix er et kosttilskud, der er specielt udviklet til at støtte din krop i processen med vægttab. Det er lavet med naturlige ingredienser, der hjælper med at øge dit stofskifte, reducere appetitten og forbrænde fedt, uden farlige kemikalier eller kunstige tilsætningsstoffer. Så hvad gør Nurix så populær? Øger fedtforbrænding, reducerer sukkertrang, fremmer en sund fordøjelse, giver mere energi i hverdagen. Mange brugere oplever mærkbare resultater allerede inden for få uger, og vigtigst af alt, uden ubehagelige bivirkninger. Det er super nemt at komme i gang. Du tager blot 1-2 kapsler dagligt med et glas vand, helst før måltider. Kombiner det med en sund kost og let motion, og du vil hurtigt mærke forskellen. Vi har set masser af positive anmeldelser, hvor folk nævner, at de har fået bedre energi, mindre oppustethed og har tabt sig på en sund måde. Nurix er ikke en hurtig fix. Det er en støtte til din livsstilsændring. Hvis du er klar til at tage det næste skridt i din vægttabsrejse, så kunne Nurix være lige det, du har ledet efter. Husk at like videoen, abonner på kanalen og skriv en kommentar, hvis du har spørgsmål eller har prøvet Nurix selv. Vi ses i næste video. Pas godt på dig selv.